er vi taget på julemarked i Tyskland, i Hamburg. Og I må lige undskylde hele støjen, der er her, fordi der er sgu godt gang ind med alle de mennesker. Så nu skal jeg selvfølgelig lige lade være med at gå væk fra familien. Den skal vi lige finde også.